Sådan lægger du billeder på din sag. Du åbner din 365-app og vælger opret sag. Her indsætter du et sagsnavn, så du er i stand til at kunne finde sagen frem igen senere. Og her kan du så lige under vælge at lægge et foto på sagen. Du tager et billede. I det tilfælde er det det her hus. Sagen vedrører. Vi trykker på gem. Og så går vi i gang med at oprette positioner på sagen. Vi vælger Trialo Trillas og giver positionen et navn. Og så kan vi vælge det blå felt med kameraet ud til højre for at tage et billede af den pågældende position. Vi ser igen. Så er vi klar til at gå videre med at indtaste mål på positionen, vælge vinduestype, tilbehør osv. Hvis du så senere gerne vil have kig på sagen igen, åbner du den op, og nede i bunden vælger du kameraet, så kan du se det billede, du har lagt på sagen. Og inde på sagen kan du så også vælge den enkelte position, og se nede i bunden der billedet, som hører sammen med den pågældende position.